Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. JJ kommer ud og modtager. Igen langt ude. Get right med en træer. Den rammer han. Første føring til Randers. Det er også to. Tilbage til Fjerni for en screening. Richmond, der ruller flot til kurven. Baru hjælper forsvaret. Den giver 2 point. Det kommer derned, når man er så høj. Giver med bolden. Fjerni. Charles Callison skyder. Scorer. Og så Horsen foran igen. Spiller 1-2 med JJ. Fint to gange. Og så får vi et skrald! Air France letter at score 2 point. Randers Callison. Får en screening af Richmond. God aflevering. Og så scorer han. Tilsvarende flot. Dunken og Reinhold med, der kommer ned. Finder vidrende i hjørnet. Sender den faker lidt. Og scorer. Og det er 3 point. Spiller til vidrende. Screening på toppen. God aflevering til Rungby. Rungby ned i hjørnet. Kommer fint rundt. God aflevering til Rungby også. Og 2 point her. Dunket i af Tobias Reinhold. Mod hans. Han afleverer til Bradley Bynum i stedet for, der skal skyde. Og scorer! 3 point! For lige reduceret føring, så den altså står 19-22 af tropperne. Afleverer til Bungie på toppen. Videre til Gatright, han er fri. Det skal man altså ikke lade ham være. Ikke det. 3 point endnu mere til ham. Bytter igen på en screening, der involverer Bradley Bynum. Reggie lige ved at blive sat på numsen. Og Gage Davis, han er altså automatisk med de der... Chris Nielsen tager bolden op. Det er en fin beslutning. Ja. Han skyder også, har lige ramt det. Og scorer 3 point mere. Chris Nielsen på 8. Ind også med den selv. Tag den op af banen. Leder efter en åben mand. Driver forbi. Davis finder Baru. Der scorer 2 point. Godt stil af Callison her. Gets Davis helt fri. Dunker 2 point. Et skrald der kom her. Og så vil Lukas Vakke gerne have dem op. Når han spiller sådan der. Callison. Geo. Sætter han så en 3'er nu? Det gør han. Det gør han. Så tror jeg godt, Borovkin, han kan sætte sig over på banken igen. Kan vi igen overveje, hvem Borovkin skal? Får en screening af JJ. Tilbage til Chris Nielsen. Videre til Tyree Gatright. Skyder. Scorer! Dyb så er det helt lige. 50-50. Driver mod Baru. Og bliver blokket! Arrow Sunshine blokker Baru og Jade. Gatright i den anden. 2 point. Afleverer den her til Chris Nielsen. 15 sekunder på uret. Jamen, der ikke lige kommer en afslutning her fra ham. Nej, han finder JJ. Der dunker det lige op. Dunk i. That's Chris Nielsen. Danser, skyder, scorer. Han har en stor mand på sig. Garrett lige ved at stjæle. Borovkin skyder i stedet for en 3 og også scorer den. Inden blandt 3 Horsens-spillere. Chris Nielsen afleverer til Reggie. Kan godt skyde en 3'er. Rammer den også. 6 points forspring til Randers. Nu kunne der godt komme lidt tempo her. 5 sekunder på ude. Nej, step back. Godt forsvar. Endnu bedre angreb. 12 sekunder. Fint tid. Han skyder. Brænder. Reggie får også rebound. Og scorer 2 point. De tæller. 78-74, Lukas. Overleveret til Chris Nielsen. Det har også vist sig at være en klog beslutning i dag. Han har 15 point. Reggie har ramt 1-3'er. Lige derfra. Rammer 1-til. Det gør altså, at Chris Nielsen han er blot 1 assist for at få en double-double i hans kamp nummer 500. Ja, det vil også være... Callison til kuren. 2 point. Og en fejl på Preston. Den giver til Fjerni. Vedran til Gage Davis. Fin reverse kommer under kurven der for den. Det var godt, han ikke tog den op for kurven der. Han tager den hårdt mod kurven. Finder ja, det er for en aflevering, Chris Nielsen. 3 point! Hvad er det for en vanvittig... Tilbage til Callison for en høj screening af Geo. Så en stor mand på sig. Danser, sidestepper, scorer. Kan han nå at lave en fejl på JJ? Gør det ikke. Og så slutter det altså. 101-93, Anders Kimbrev forlænger serien til en kamp 5.